2495. Eller tre pakker rød mærkekaffe for kun 90 kroner. Eller 45% mellemlæret vandpost for kun 14,95 per halv kilo. Ops, hvor i alverden finder du det billigere? FC Barcelona. IFK Göteborg. I sidste runde af gruppespillet i Champions League. Se kampen direkte her på TV3. Champions League onsdag 19:55 kun på TV3. Nu er det tid til fugtig julestemning sammen med blandt andre Jørgen Ryg, Preben Kaas og Judy Gringer i den muntre danske folkekomedie Julefrokosten.